Goddag og velkommen til Orla Henriksen. I denne uge får vi så besøg af skovhuggeren Niels Fransen. Niels Fransen, han er meget kendt for at have en meget mandig krop, og som jeg skal jo så pleje. Jeg giver ham sådan en ordentlig omgang treatment med lidt forskelligt lidt af hvert, og så spicer jeg det ligesom med sådan noget volumen, og så ender det nok med, at jeg stikker noget op i numsen på ham. Og hvem siger, det er en tarmskyldning? Orla Henriksen, det må jeg nok sige, det må jeg nok sige. Nu fornemmer Orla altså en bule i buksen. Så er vi to. Ja, altså, måske lige en lille smule over the top, hvis I spørger mig. Men han er da alle tiders krop, og ja, han skal have en ordentlig omgang hudpleje, fordi han har de der store skovmandshænder. Banan? Det må jeg nok sige, sikkert en omgang. Nå, Ja, what a macho man. Nej, nu siger det, du kommer med mig nu, og så får du en ordentlig omgang tur op til min bror. Og så skal jeg love dig for, at vi skal få de der hænder på ladet. Nå, ja, lad os komme afsted. Famous kisses fra Ulla venter. Ulla, skal du nok mange hår? Så givet Niels en ordentlig omgang af 59,5 kisses of Ulla. Eller Orla, whatever, it's the same. Og jeg må godt nok sige, at jeg har aldrig fået så mange højmund på en gang. Han er sådan en rigtig lækker macho man. Nok om det. Nu skal vi have smidt ham op på disken, og så skal der edder og røv med høvels. Jamen, så er Niels her. Du er smidt op på briksen, og Niels, lad mig høre, er du klar til en omgang special treatment fra U to the A Ulla? Nej. Og Niels, nu starter vi så med at frasere dig, som er en del af U to the A Ulla Orlas special treatment. Er du klar? Nej. Så går vi ind. Her away. Så. Det må jeg sige. Ja. Og så er det tid til Ullas famous removal. Og er du klar til det? Nej. Godt så. Og så siger vi 3. Så siger vi 2. Så siger vi 1. Ja, altså da jeg første gang mødte Carsten, der rendte han rundt og havde i gang i alle mulige ting med sine venner. Alle dine venner. Men det har vi heldigvis fået sat en stopper for, ikke også Carsten? Ja, slut med det. Ja, slut med det. Dengang var huset jo fyldt med mennesker, men det er det ikke mere. Nej, det gad vi ikke. Og den bil, du havde før, Carsten, det store skræmmel, så den BMW kan man ikke bruge til noget. Ja, fy for satan. Ja, nu har han fået sådan en sikker bil, en Citroën Berlingo. Og det er vigtigt, for hvis man ikke har en sikker bil i familien, så dør baby. Så dør baby. Ved du hvad, jeg skal? Jeg kunne virkelig godt trænge til et stort nachos med cheddarost og creme fraise og salsicetons. Henter du ikke lige sådan lidt til mig, skat? Og ryst lige med røven, inden du går. Jeg skal altså tabe dig lidt, skat.